åben endnu længere end det, der måtte være den tid, det tager at nå frem til en dom fra domstolens side. Ja, det er jeg enig i, siger fru formand, så vi lukker altså diskussionen af dette punkt, og vi siger tak til fru Green for indlægget. Og så går vi videre til det næste punkt på dagsordenen. Vedrørende beretningen om undersøgelsesrejsen til Danmark. Og der vil jeg give ordet til fru Wertmann. Thank you very Mange tak, kære kolleger. Jeg tror, I har læst udkastet til rapport. Jeg vil gerne starte med en kommentar, at vi har inviteret de danske myndigheder til dette møde. Og så vidt jeg har forstået, så var det kun den nye socialminister, der svarede og sagde, at hun ikke kunne komme til dagens møde. Jeg synes at vi skal takke hende for, at hun i det mindste svarede. Jeg vil gerne starte med en teknisk forklaring af nogle meget vigtige punkter, på grund af nogle spørgsmål, der er blevet rejst i de seneste uger. Hvad er vores rolle som udvalg for andragende? Ja, det er at undersøge eventuelle krænkelser af borgernes rettigheder i henhold til traktaterne. Og det gør vi i samarbejde med myndigheder, om det så er lokale, regionale eller nationale myndigheder. Og det er altså grunden til, at den europæiske borger kan indgive et andragende til os her i Europaparlamentet. Når vi har modtaget et andragende, bliver det vurderet af udvalget og vurderet, om det kan godkendes eller ej. Og hvad er undersøgelsesrejser så? Ja, det er en rejse, som det her sker med tilladelse fra parlamentsformanden. Så det er altså repræsentanter for Europaparlamentet, og disse medlemmer af udvalget for andragende udpeger en formand for delegationen. Som regel, og nu siger jeg som regel, for det var ikke tilfældet her, men som regel, så er der også ikke-officielle medlemmer med, som simpelthen bare er der som en slags observatører. Det er også vigtigt for andragende at forstå, at vi kan kun handle og reagere på grundlag af de oplysninger, vi har modtaget i de relevante andragner, og at vi på ingen måde er dommere eller undersøgelsesdommere, og vi er ikke en domstol. Jeg vil også gerne nævne, at vi blev kontaktet af en af andragernes modparter. Men altså tilbage til, hvad kan vi gøre, og hvad er vores mål? Vi kan på den ene side gøre de relevante myndigheder opmærksom på, at der er et problem, eller i det mindste jo sige, at vi mener, at det er noget, de må forholde sig til. Og hvornår kan vi gøre det? Ja, det kan vi især, når vi ser, at EU-lovgivningen bliver krænket, og det gælder naturligvis også menneskerettighederne. Så altså vedrørende vores undersøgelsesrejse her, hvis det ikke der sker noget her, der er mine kolleger allerede blevet enige om, at vi vil fortsætte vores arbejde på området her. Men altså lige nu håber vi fortsat på samarbejde, bedre samarbejde med andragende og børnene i de her sager. Vi har modtaget andragende, og de, der er godkendt, de blev drøftet på udvalgsmødet i februar. Og på mødet i februar fandt vi ud af, at det var så meget nødvendigt, at vi hurtigst muligt tog til Danmark og undersøgte sagen nærmere, fordi vi kunne se, at fokus på i disse andragner, det var ikke kun mødre og fædre, nogle danske mødre, nogle ikke-danske mødre, men også nogle ikke-danske fædre, men fokus var først og fremmest børnene. Og også nogle af sagerne handlede netop om misbrug eller mishandling af børn, og det tog vi meget alvorligt, og derfor besluttede vi at tage på denne undersøgelse. Andragerne drejer sig om sager, hvor vi mener, at charter om grundlæggende rettigheder bliver krænket,
Og det samme gælder også FN's menneskeretskonvention og børnekonventionen, samt konventionen om beskyttelse af børns rettigheder. Jeg vil gerne kort skitsere strukturen under undersøgelsesrejsen. Vi inviterede naturligvis socialministeren samt justitsministeren og politidirektøren. Selvom vi ændrede vores rejseplaner for, at det skulle passe med disse 3 menneskers kalender, så var der ingen af dem, der var villige til at mødes med os. Den almindelige undskyldning var, at det var lige før sommerferien. Vi sagde så, at det er stort set første gang, at et minister har nægtet at mødes med en delegation fra Europaparlamentet. Og jeg vil gerne have lov til at nævne, at få dage efter vores besøg fik jeg et notat om, at socialministeren faktisk foretrak at være i sin køkkenhave, da vi var på besøg. Og få dage senere, der havde justitsministeren alligevel tid til at mødes med en delegation fra Kina. Så altså, at man foretrækker køkkenhaven, det synes jeg er et meget uheldigt signal. Og den nye socialminister, der siden er tiltrådt, hun har heller ikke rigtig sagt noget, ligesom justitsministeren på intet tidspunkt har sagt noget. Og det sætter vi alt sammen spørgsmålstegn ved. Hvad angår den daværende socialminister Karen Hækkerup, så har hun kendt til problemet siden 2007. Og vi går også ud fra, at justitsministeren kender til problemstillingen. Men desværre har justitsministeren forholdt sig tavs. Jeg har ikke kunne finde nogen kommentarer fra ham, og det har mine kolleger heller ikke kunnet. Som jeg allerede sagde på vores møde i juli, så havde vi altså et møde i ministeriet, hvor der var nogle højtstående embedsmænd til stede. Vi havde en hel del spørgsmål, og de forsøgte at svare på spørgsmålene efter bedste evne, men vi var alle enige om, at vi ville have foretrukket at tale direkte med ministrene. For i sidste ende, der følte vi, at vi gik derfra med flere spørgsmål, end vi var kommet med, fordi svarene var så svage. Og det kan vi godt forstå, for de var jo ikke ministre, det er bare altså embedsmænd inden for de forskellige områder. Det bringer mig til andragernes situation. Og jeg vil gerne endnu en gang sige, at i vores rapport nævner vi kun de vigtigste kendsgerninger. Altså det her er simpelthen sagerne i en nøddeskal. Vi havde et møde med andragerne, som varede over 4 timer. Jeg er sikker på, at Carlos husker det tydeligt. Vi vågede simpelthen ikke at afbryde mødet. Det var hjerteskærende historier, som vi lagde øre til. Omkring 90% af deltagerne var danske mødre, og de sidste 10% var enten ikke-danske mødre, og så nogle ikke-danske fædre. Og vi kunne se fra starten, at kernen i problemet dybest set er forældreansvarsloven, der blev indført i 2007. Vi mener simpelthen, at det er en god lov på den måde, at det sikrer, at barnet har adgang til begge forældre, og også sørger for, at begge forældre har adgang til barnet, selvfølgelig. Men i praksis er der altså mange problemstillinger vedrørende forældreansvarsloven, og i praksis bliver den umenneskelig for både børn og mødre, og som sagt ikke kun danske mødre, men også ikke danske mødre og en lille gruppe ikke danske fædre. Lad mig gå lidt i detaljer med det. Som sagt har vi prøvet at koge det ned til de vigtigste kendsgerninger i rapporten. Men hvis en mor vil beskytte sit barn
mod en voldelig far eller en misbrugende far, så er det ikke faren, der bliver dømt i domstolen. Det er moren, der bliver dømt, fordi hun ikke samarbejder i overensstemmelse med familieansvarsloven. Og her er der altså noget galt. Hvis man ikke længere kan beskytte et barn, der er blevet misbrugt eller mishandlet. Og jeg husker især svaret fra en af embedsmændene, der sagde, at i nogle tilfælde er det bedre at overlade barnet til en voldelig far. Og så er spørgsmålet så, er det bare fordi han er en mand, eller fordi han er dansker? Og selv vores danske kollega sagde i sommer, at der her er noget diskrimination. Ja, nu opsummerer jeg, men det kan godt være, at jeg ikke har skrevet det helt præcist ned. Jeg vil også citere, hvad en fra ombudsmandskontoret sagde, at man ikke registrerer diskrimination som diskrimination. Altså derfor har man ikke en liste over diskriminationssager, fordi de bliver simpelthen ikke registreret som det. Men vi må også gøre opmærksom på, at mange beslutninger bliver truffet, fordi at det er praksis. Så disse mænd bliver altså ikke dømt, fordi det ikke er praksis, men man dømmer altså kvinder, mødre, der ønsker at beskytte deres børn. I nogle tilfælde bliver disse kvinder endda sat i fængsel i overensstemmelse med paragraf 215 under anklage om at ville bortføre barnet. Det er børnene, der lider under det her. Det siger sig selv. Og som jeg har sagt tidligere, så må de enten være hos den voldelige far, eller de kommer i familiepleje. Og nogen får ikke engang længere mulighed for fortsat at se deres mor, ikke nu eller i den nærmeste fremtid. Og vi hørte om en sag, hvor barnet næppe vil se sin mor igen. I andre tilfælde, hvor moren ønsker at flytte, kan hun miste forældreretten over børnene, simpelthen fordi faren skal kunne have adgang til barnet. Skal man virkelig forhindre hendes ret til at flytte bare på grund af det? Hvorfor kan faren så ikke bare flytte i samme retning, så han er tættere på barnet? Det er sådan nogle spørgsmål og problemstillinger, vi har hørt meget om. Vi vil også gerne henvise til paragraf 35 i forældreansvarsloven, hvor der står, at barnet kan blive hørt i retten, hvis det ønsker det. Og vi hørte om sager, hvor barnet blev hørt, men der alligevel ikke blev lyttet til barnet. Og faren fik ordentligt købet lov til at overvære barnets udsagn. Og faren sagde, at barnet løj, og barnet var blevet presset af moren til at sige det her, og at alt i øvrigt var i skønneste orden. Og derfor har han stadig adgang til barnet. Og i de fleste tilfælde havde han ovenikøbet ene forældreret. I et tilfælde sagde barnet, at det under ingen omstændigheder ville tilbage til faren efter sådan et retsmøde. Og barnet følte, at dets rettigheder blev krænket. Og barnet forstod altså så, at det ville blive sendt tilbage til faren, og derfor løb barnet bort. Så er der også en gruppe børn, som er blevet bragt tilbage til Danmark i bortførens øjne. De blev med andre ord bortført. Grunden for den situation er, at mødre forlader landet i fuld overensstemmelse med dansk lovgivning. Og da jeg registrerede i folkeregistret, at barnet er flyttet fra Danmark, og moren har for eneforældremyndigheden over barnet. Men de danske myndigheder giver så retrospektiv forældremyndighed til faren, hvormed man baner vejen for en bortførelse.
I et tilfælde var der endda en dansk højtstående juridisk ekspert, der sagde, at barnet skulle have været givet tilbage til den normale bopæl, i det faren slet ikke skulle have haft forældremyndigheden med tilbagevirkende kraft, og moren havde forladt landet fuldt lovligt og havde ret til at tage barnet med sig ud af landet. Jeg vil også nævne en anden gruppe mødre. Jeg indrømmer, at det er en lille gruppe, men de bliver tvangsmedicineret. Og den gruppe skal vi altså også tænke på. Så for at give indblik i rapporten, altså det her, det er så at sige kogt godt ned. Jeg vil gerne konkludere lidt, nemlig at den danske lovgivning er særlig barsk over for mødrene. I praksis har danske statsborgere, især fædre, en stærkere position i forhold til mødrene og ikke-danske forældreparter. Og så jeg vil gerne gentage, hvad en af de danske repræsentanter for ombudsmandsinstitutionen sagde, at der er ikke nogen diskrimination, for det er ikke registreret som diskrimination. Og i sidste ende så betyder det her, at børnenes rettigheder ikke bliver respekteret. Mødrene føler, at den nuværende danske lovgivning ikke gør det muligt for dem at beskytte børnene mod misbrug og mishandling. Og mødrene risikerer at miste forældremyndigheden ved at flytte. I de sager, vi fik forelagt, var det kun mødre, både danske og ikke-danske, som enten var blevet truet med eller dømt under paragraf 215. Vi bliver også gjort opmærksom på sager, der virkelig er strafretlige sager, som vi har videregivet til den danske anklagemyndighed. I har fået en liste over vores henstillinger, som vi har udarbejdet dem. Jeg vil gerne nævne 2 særlig vigtige ting i den sammenhæng. Vi opfordrer indtrængende Danmark til at følge op på sine egne resolutioner og bekræftelser og fuldt ud at implementere og håndhæve Haag-konventionen om international børnebortførelse, samt fuldt ud at overholde børnebeskyttelseskonventionen. Og for den vil jeg gerne understrege, at vi også indtrængende opfordrer de danske myndigheder til at tage disse sager op igen, for fuldt ud at sikre, at man er i overensstemmelse med de internationale menneskerettigheder og charter om grundlæggende rettigheder. Og vi beder også om, at man gennemgår og ændrer familieansvarsloven, således at danske og udenlandske forældre behandles ens. Jeg vil gerne stoppe her, fru formand. Jeg føler, at jeg kunne snakke meget længere. Jeg vil også gøre opmærksom på, at jeg har fået en helt ny rapport. Jeg har lige fået næsten 200 sider fra en dansk statsborger, der bad mig om at dele det her med mine kolleger fra delegationen. Siden har jeg desværre ikke haft tid til det endnu, men det gør jeg i de kommende dage. Og fru formand, jeg er sikker på, at vi alle forstår, at det er meget vigtigt, at vi støtter disse andragere og deres børn. Tak for nu. Wertmann, de colleagues of... Mange tak. Er der nogen af kollegerne fra den delegation, der også ønsker ordet nu, eller måske sidenhen? Okay, godt. Så fru Loop først. For the commission. På kommissionens vegne. Excuse me, if we are speaking of human rights or... Jeg vil gerne snakke med menneskerettigheder og beskyttelse af børnene. Mrs. Hoffman. Thank you, Mr. Chair. Tak, formand. Jeg vil tale ud fra retligt samarbejde i civilretlige spørgsmål, børnebortførelsessager,
forældremyndighed og adgangsrettigheder. Kommissionen vil sige tak til udvalget for andrager for sit nyttige initiativ og de anbefalinger, man har i sin rapport, når det drejer sig om børns og forældres situation i Danmark. Men ud fra den juridiske sammenhæng må kommissionen understrege endnu en gang, at Danmark har en helt særlig mulighed, når det drejer sig om det retlige samarbejde. I henhold til protokol 22, så deltager Danmark ikke i de instrumenter, der er baseret på 5 stykke 3 traktaten. Det betyder, at Danmark ikke er bundet af EU-lovgivning vedrørende bortførelse af børn, forældremyndighed og lignende. Der findes EU-lovgivning og Bruxelles 2A-forordningen, men vi skal være klar over, at i henhold til denne forordning, så beskæftiger man sig kun med generelle værnetingsregler, anerkendelse, håndhævelse af afgørelser vedrørende børnebortførelser FN medlemslande og udøvelsen af disciplinære rettigheder, men det med tildeling af forældremyndighed, det reguleres ikke af forordning. Det er stadigvæk noget, der hører ind under medlemslandene. Under andre omstændigheder er det rigtigt, at Bruxelles 2-forordningen, den er ganske udmærket, når man skal håndtere børnebortførelsessag. Men Danmark har ligesom alle andre EU-lande jo en kontraherende part til konventionen om børnebortførelser fra 1980 og konventionen fra 96 om beskyttelse af børn. Konventionen fra 1980 fastlægger et samarbejdssystem mellem de centrale myndigheder for at lette kontakter, der sigter på at genoprette status quo ante for det børn, der ulovligt er blevet fjernet fra hendes eller hans vanlige bopæl. Men vi skal være klar over, at det her system for retlig bistand jo ikke giver nogen tilsynsmyndighed, hvor man kan kontrollere, hvordan medlemslandene implementerer konventionen. Det er helt klart. Vi har den her særlige kommission i Haag, som mødes regelmæssigt. Vi har også to særlige kommissioner vedrørende konventionerne fra 1980 og 1996 om børnebortførelse og beskyttelse af børn. Og her i 2011 og 2012, der mødtes jo alle medlemmer til konferencen om international privatret. De forsøgte at finde nogle løsningsmuligheder, men der er ikke nogen tilsynsmyndigheder her. Der findes jo ikke noget som for eksempel EU-domstol. Det er en svaghed i systemet, dem jo har at gøre med, at Danmark ikke er bundet af EU-lovgivning vedrørende retligt samarbejde i civilretlige sager, så det er klart, at der er nogle problemer her. Og når det så er sagt, så kan jeg give ord til mine kolleger, der har at gøre med menneskerettigheder. Tak. Vedrørende det her med børns rettigheder, der ser vi nøje på alle sager, som vi bliver gjort opmærksom på, for at se, om der er nogen forbindelse til EU-ret. Vi holder øje med alle de her sager, og vedrørende det ikke lovgivningsmæssige samarbejde og udveksling af vedrørende børns rettigheder, så har vi en uformel ekspertgruppe, hvor spørgsmålet om børnebortførelser kan blive diskuteret, og det vil det også blive i fremtiden.
Vi har også et årligt europæisk forum om børns rettigheder. Det skal igen mødes i december. Og et af de emner, man skal diskutere der, det er jo netop altså forældres bortførelse af deres børn. Så det er noget, vi holder meget nøje øje med. Thank you. And now, Miss. Tak, og fru Auken. Ja, tak fru formand. Først og alt må jeg sige, at jeg har ikke slået fast, at der foregår diskrimination med de danske domstole. Jeg har bedt om, at vi fik en undersøgelse, ikke bare af Danmark naturligvis, men af alle landene. Om der er en tilbøjelighed til at give landenes egne statsborgere en forret. Jeg har sagt, det er meget tænkeligt, det sker. Jeg har faktisk en fornemmelse af, at det sker, men jeg tror faktisk, det sker alle steder. Jeg vil stadigvæk mene, at vi bør have den undersøgelse, og det er noget, der kommer det her udvalg ved. Det er meget relevant for det her udvalg. Men jeg synes, det er direkte upassende at sidde og høre på den ene part i en skilsmissesag og lade den ene parts beskyldninger fremstå, som om det er facts. Angelika Wertmann, min gode ven og gode samarbejdspartner, har nu her flere gange sagt i dag, det er, at det var klare facts om, at der havde for eksempel været misbrug af børnene. Nej, det er, som der også står i rapporten, beskyldninger. Og allegations, beskyldninger, er altså noget andet end facts. Og jeg mener, det jeg ikke forstår, det er, at der må der være mange af de her tilstedeværende, der har været i nærheden af skilsmissesager, og ved, hvor oprivende de er, og ved, hvilke beskyldninger, der flyver frem og tilbage mellem forældre, og hvor forfærdeligt det også er for børnene. Jeg beklager dybt sagerne, men jeg kunne ikke drømme om at bebrejde de danske myndigheder, at de ikke vil diskutere skilsmissesager på den måde, som det bliver gjort her. Det kan de ikke, og det ville have været i strid med al god forvaltningsskik, hvis man går ind og diskuterer beskyldninger for den ene forældre mod den anden. I sagen om Østrig og Oliver, som jeg betragter som en meget ulykkelig sag, der må man jo altså ikke se bort fra, skønt det gøres i rapporten, at der foreligger en dansk domstolsafgørelse, som giver faren forældremyndigheden. Det er overhovedet ikke nævnt i rapporten. Det er jo derfor, at de danske myndigheder har sagt, der er ikke tale om en bortførelse, der er tale om, at man har taget barnet. Jeg siger ikke, hvem der har ret. Jeg siger blot, nej, der er en dom fra 2010. Jeg siger blot, at så de østrigske myndigheder er uenige i den sag. Det ved jeg godt. Den østrigske domstol har dømt anderledes. Det ved jeg godt. Men jeg synes, det er virkelig helt på kanten af, hvad vi kan gøre her, at afgøre, hvad for en domstol. Det er rigtigt. Det er en meget ulykkelig sag. Men jeg mener ikke, at det giver mening, at vi begynder at forholde os til, hvordan beskyldninger farer frem og tilbage i skilsmissesager. Det er simpelthen ikke rigtigt i Danmark, at fædre har bedre rettigheder end mødre. Det er rigtigt, at fædre har bedre rettigheder end i mange andre medlemslande af EU. Det er rigtigt, og det er jeg stolt af. Det er jeg stolt af, at de har. Men det er ikke rigtigt, at de har bedre rettigheder end mødre. Det kan jeg forsikre, og jeg har været tæt på rigtig mange sager, både i mit professionelle arbejde som præst, og i min familie og i nære omgangskreds. Og jeg vil simpelthen sige, at det er en grotesk beskyldning at sige, at fædrene har forrang for mødrene i Danmark. Det er simpelthen ikke rigtigt. Men så blot sige til sidst, at så vidt jeg kan skønne og har kunne følge sagen, har den danske regering gennem repræsentationen i Bruxelles haft flere forsøg på at svare på spørgsmålene. Det er så ikke blevet accepteret, men jeg mener ikke, at det er fair at sige, at man ikke har gjort forsøg på at være til stede og svare. Jeg mener faktisk ikke, at de danske myndigheder på nogen anstændig måde kunne have svaret, hvor de går ind i konkrete sager mellem to par forældre og forældremyndighedssager. Det ville have været i strid med alt. Så er jeg naturligvis enig med anbefalingerne i, at såvel Haag-konventionen som børnekonventionen skal fuldt overholdes i Danmark. Det skal den i alle lande. Og hvis man kan påvise, men ikke ved en ene forældres beskyldning mod en anden, at det ikke er blevet overholdt,
Men ved en klar domstolsafgørelse eller myndighedsafgørelse, så synes jeg, det er fint. Og jeg vil så der til sidst beklage, at Danmark ikke er med i den fælles lovgivning på EU-niveau. Jeg er selv en stor tilhænger af, at vi kommer af med den danske opt-out. Jeg arbejder for det derhjemme, men jeg kan fortælle, at Danmark faktisk forsøgte, efter at man havde lavet fælles EU-lovgivning på skilsmisser og forældremyndighedssager, at få en parallelaftale, og det kunne vi ikke få. Det kunne vi ikke få i Danmark. Der er 2 tilfælde nu, hvor man har nægtet Danmark parallelaftale inden for civilretten. Det har vi i de her sager, og så i spørgsmålet om konkurs. Og jeg vil ikke bebrejde mine med EU-borgere, at man ikke har villet, for det er vældig besværligt at gøre det, det ved jeg godt. Men jeg vil blot sige, at Danmark faktisk bad om en parallelaftale, og fik det ikke netop i de her sager. Og det beklager jeg, for det i den grad berører børn, og det berører mødre og fædre, og det er næsten altid meget fortvivlede sager. Og jeg synes blot, at vi ikke har nogen ret til at gå ind i dem. Men jeg vil meget bede om, at vi får den statistik på, hvordan det er med, om vi kan se på domstolsafgørelser i vores medlemslande, om der er en tendens til at være biased. Det kunne være interessant. Men at komme og sige, at jeg har sagt, at Danmark til forskel fra alle andre skulle diskriminere, det er ikke rigtigt. Det kan jeg ikke vide, og det har jeg ikke sagt. Kollega Turgais. Turgais. Kære Margrethe. Lytter du, Margrethe? Nu ved jeg ikke, hvad jeg skal mene om. Jeg synes, hovedproblemet er rapporten. Det er ikke noget, der sker overalt det her, men det er noget, der sker i Danmark. Det er derfor, vi synes, at de her andragninger kommer fra Danmark. Men ellers ville de være kommet andre steder fra. Der kommer de her mange andragninger fra Danmark. Så tog vi til Danmark, fordi de kom fra Danmark. Jeg er da med enig i en ting, du sagde. Vi har kun set den ene side af sagen. Vi har kun hørt en parts indlæg. Ja, i skilsmisser skal man lytte til begge sider. Men kære Margrethe, du havde mulighed for at være med. Du havde mulighed for at være til stede i København. Du havde en mulighed for at se den måde, hvorpå myndighederne behandlede os. Hverken du eller nogen af de der medarbejdere var til stede. Det ville være henrygt, hvis du havde været til stede sammen med os. Så kunne vi have løst en masse af problemer. Så kunne vi måske forklare, at man kunne gøre tingene på en anden måde i dit land. Og du beskylder os for ensidighed, men vi har hørt mange ting. Vi har aldrig brugt så meget tid som i den her sag på andragsstillerne. Og myndighederne, ombudsmanden i Danmark, de sagde, sådan er loven. Det er ligesom, altså linser, ja, altså enten kan man lide dem, hvis man kan lide dem, så spiser man dem, ellers så lader man være. Så ellers skal vi jo ikke blande os i problemer om Danmarks lovgivning. Men det var det, de danske myndigheder fortalte til dem, der ledsagede os på det her besøg, på den her rejse. Det er ikke et spørgsmål om lovgivning er bedre for fædre end for mødre, eller hvad. Nu vi taler her om danske fædre, eller danske mødre, eller fædre og mødre fra Danmark, fra Norge, Italien, USA, Hongkong, fra mange forskellige lande. Det er ikke noget med fædre mod mødre. Altså fædre og mødre fra med mange forskellige statsborgerskab. Der var også en dansk moder, som havde med en islandsk, eller norsk, eller kinesisk far, eller hvordan det nu kunne være, som også ville rejse afsted med deres børn. Og den situation, som fru Beckmann også har beskrevet. Formand, det her, det er
en beretning om vores undersøgelsesrejse til Danmark. Vi vil nok få lejlighed til at se mere på det her. Der er en række spørgsmål, vi kan stemme om. I mellemtiden tror jeg, at vi kan ikke sige, at sagen er lukket. Jeg har talt med kolleger. Jeg ved ikke, om fru Auken også godt vil invitere nogle danske kolleger med her, altså til Bryssel, så vi kan få en diskussion igen her med, altså også med medlemmerne af udvalget for andragende, så vi kan prøve at gøre status. Vi ved meget mere nu. Vi kender til detaljerne, og det vil være meget positivt skridt at indbyde de danske myndigheder til at komme her sammen med andragsstillerne. Tak. Ja. Og her ja. Ja, mange tak, fru formand. Som allerede blevet sagt, så tog vi på denne rejse, fordi vi havde fået disse andragner, der foruroligede os. Så vi tog til København. Og det her er nu ikke en kritik af Margrethe selv, men jeg vil sige, samlet set var jeg ret overrasket over, hvordan vi blev behandlet. Ved undersøgelsesrejser, så er der jo også tit mange parlamentsmedlemmer fra medlemslandet, som deltager. Vi mødte ikke et eneste folketingsmedlem. Der var ikke nogen der heller kunne have forklaret os situationen. Så rejsen var sådan lidt venlig nedladenhed. Altså det var som om, man virkelig ikke forstod, hvad vi ville der. Man kunne mærke det på myndighederne, at Danmark er meget overbevist om sin lovgivningsværdi, og lod sig ikke præge i nogen anden retning der. Vi har gjort opmærksom på, at vi ikke er en domstol, men vi har en pligt til at videregive det, som vi hørte. Altså, vi hørte altså nogle ret skrækkelige ting, at det blev næsten en midnatsforestilling, fordi vi skulle høre så mange forfærdelige ting. Jeg kræver nu også, at de stadig åbne spørgsmål bliver besvaret af de danske myndigheder. Det gælder for øvrigt også de sager, hvor vi siger, at det her er der strafferetlige elementer. Der forventer vi da altså også, at den danske anklagemyndighed griber ind. For det kan vi jo netop ikke gøre. Altså, vi har også besøgt de tyske myndigheder. Vi ved godt, det er kompliceret med børne- og skilsmissesager. Men det der jo er, det er, hvis Danmark er så overbevist om sin lovgivningsfortræffeligheder, når det gælder børnenes ve og vel, så kan jeg ikke forstå, hvorfor man fortsat har den her juridiske undtagelse for Danmarks vedkommende. Altså borgerne i EU skal jo gerne have en europæisk sikkerhedsfornemmelse, og netop de skal kunne være sikre på, at retssikkerheden er den samme, og det synes jeg altså bliver, den sikkerhedsfornemmelse bliver krænket i den her sammenhæng, og sådan synes jeg altså ikke, vi kan behandle hinanden som europæere. Altså der var Oliver-sagen der fra Østøen, så var der sagen Colombo fra Italien, men der fik man dog skabt et samarbejde mellem de to medlemsstater, nemlig Tyskland og Italien. Og på grundlag af lovgivningen fik man løst den sag. Og det der vi altså kritiserer her, at Danmark lukker skotterne ned, at der har man altså de danske dommer, og så er man beskyttet der. Og derfor har vi altså stadig det åbne spørgsmål med den danske undtagelse.
Der er altså enig i, at undtagelsen på det retlige område, det skal afskaffes. Det er simpelthen ikke tidssvarende. Den anden historie, altså der ville jeg jo netop have ønsket, at der havde været nogle danske kolleger til stede. Og man har jo altså hver især sine oplevelser, og hvordan man oplever tingene. Men altså, vi mødtes med de her andragerne, og der var en, der havde talt med en dommer, som siger, at altså, i princippet så er det altid barnets ve og vel, der er fokus. Men der er denne samarbejdspligt mellem forældrene. Og denne samarbejdspligt mellem parterne, det er sådan set også det, der udløser konflikterne. Det er også når det drejer sig om rent danske forældre. Fordi de begge skal samarbejde. Det lyder også godt i teorien. Altså der er jo 2 forældre, så de har jo begge ansvaret for barnet, og de skal samarbejde. Og det kan jo kun være godt for barnet, hvis forældrene samarbejder. Sådan er teorien, men i praksis kan man jo komme ud for, at altså i og med, der er jo en skilsmisse altid i de her sager, og det kan jo også være vold mod barnet, der har været en af de udløsende faktorer. Og der kan det altså være meget svært at leve op til dette samarbejdskrav. Hvordan skal det også kunne lade sig gøre? Og så bliver den gode pludselig den onde, fordi hvis hun ikke vil samarbejde og sige, jeg kan ikke tage ansvaret for at samarbejde med ham efter alt det, der er sket, og det, der var grunden til, at jeg gik, så kan jeg jo ikke bare overlade barnet til ham. Så er det altså den part, der ikke samarbejder, og dermed bliver ramt af lovens fulde kraft. Og det er jo det ved, at når man har elsket nogen, så kan man også have dem lige så meget en anden dag, og så kan samarbejde altså være meget vanskeligt. Og jeg har altså hørt om nogle meget mærkelige dele, 9-5 og så videre, hvordan børnene bliver fordelt. Og det betyder så, at hvis man vil holde ferie, en af dem vil holde 3 ugers ferie, så skal man bede om lov fra den anden forælder. Og hvis en bor i USA eller uden for Danmark, så kan den anden jo sige, nu er jeg bange for, at barnet bliver bortført. Og så sidder den ikke danske forældre altså fast i Danmark, og kan dermed ikke sørge for kontakt til bedsteforældre og lignende. Så her har vi altså et system, der virker mod hensigten. Jeg ville have ønsket, at vi i det mindste havde fået en fornemmelse af, at de danske myndigheder indrømmede, at loven ikke fungerer så optimalt, som man kunne have håbet. Men vi havde ikke en fornemmelse af, at de overhovedet kunne se et problem. Altså venlig nedladenhed var det, vi mærkede, som sagt. Og vi kørte sådan rundt i ring, og vi sagde, at vi er selvfølgelig interesserede i loven, men vi repræsenterer andrager. Vi er nødt til at tale om enkeltsagerne. De ville så ikke tale med os om enkeltsagerne, det kan jeg godt se. Så i sidste ende, så kørte det bare i ring, ikke? I og med, at andragerne jo per definition er enkeltsager. Altså, Iturgais har lige sagt det. Nu venter vi på at få besvaret de udstående spørgsmål. Og vi håber altså også, at de måske finder modet og tiden til os at møde op og tale med os her. Mrs. Wertmann for the last word. Fru Bergman får det sidste ord. Tak. Jeg vil konkludere. Jeg skal gøre det meget kort. Jeg vil bare sige til kommissionens repræsentanter, at jeg ønsker, at de vil indtage en holdning vedrørende andragernes menneskerettige situation. Vi kender jo til de her undtagelser vedrørende Danmark. Tak til Peter for hans klare gennemgang endnu en gang. Må jeg sige, jeg vil godt sammenfatte en gang til. Vi kan kun handle og reagere
ud fra det, som andragsstillerne har meddelt os. Og vi kan kun skrive i vores beretning, hvad vi har hørt, hvad vi har set, hvad vi har fundet ud af. Det er ikke vores mening, det drejer sig om. Det er meget tydeligt. Ikke mindst også over for andre kolleger. Vi skal ikke sige noget om, hvad vi synes om det. Ja, statistik, det er udmærket med statistik, men kolleger, jamen der kan der ikke laves nogen statistikker om det her, fordi diskrimination er jo ikke registreret. Husk det. Og det er et problem. Der er ikke noget materiale. Du nævnte, at man ikke sagde sådan noget. Jeg citerer til Margrethe Auken. Jeg citerer. Der var en vis sandhed i, at danske dommer foretrækker at give forældremyndighed til danske forældre. Citat slut. Og citat, jeg mener det er rigtigt, at danske domstole foretrækker at give forældremyndighed til en dansk forældre i et dansk udenlandsk ægteskab. Alt i alt taget i betragtning. Jeg mener, at dommerne har den holdning, det er bedst for et barn at bo og vokse op i Danmark. Citat slut. Det er for lige at genopfriske din hukommelse en smule. Jeg er ikke dum. Jeg kan godt huske, hvad folk har sagt. Og sidst men ikke mindst, så nævnte du den der østrigske Oliver-sag. Olivers forældre var aldrig været gift. Og så var mindre om, at hvad dommerne sagde den 21. december 2012, fru formand, hvor en af de to dommer, og så var der en tredje person, jeg ved ikke, hvad det hedder på engelsk, som skulle være til stede. Der var en dommer, som var menneskerettighedsekspert. Man siger, om det her børn var blevet bortført, også i dansk grænser, anfører jeg til den her ekspert, højtstående danske myndighedseksperter, skulle også mene det. Og det, som Carlos Iturgaiz sagde, vi vil have en officiel høring med repræsentanter, med ministre og andragsstillerne her i Bryssel for at forstå, hvad det er, der foregår. Og prøve at forbedre situationen for andragerne, og ikke mindst for børnene. Tak. Mrs. Wertmann. Yes, but this is the first. Tak, ja. Det er jo den første udveksling. Ja, jeg bliver simpelthen nødt til at tilføje, uanset hvad Angelika siger eller ej, så fortsatte jeg jo altså med at sige, at det nok er tilfældet i alle lande. Det var ikke afslutningen på det citat der. Hun fik ikke det hele med. Og jeg har bedt om en statistik, og det kan vi godt se, for man kan jo se, hvordan dommene falder ud. Altså, jeg vil naturligvis ikke sige, at det kun var noget, der var tilfældet i Danmark. Altså, mange tak. Mange tak for denne debat, for disse indlæg. Vi vil igen opfordre de danske myndigheder til at forsøge at deltage i en åben debat med modparten. Men jeg tror ikke, der er yderligere at tilføje for nærværende. Mange tak til alle. Så er vi altså færdige med arbejdet for i dag, fordi det næste punkt, rapporten